Så er vi kommet indenfor i den ene boligblok og har lige mulighed for at kigge ind i en lejlighed her, inden den bliver færdiggjort helt. Det her det er en lejlighed på 4. sal, hvor vi har en placering ud mod det centrale del af Frederiks Plads, og hvor vi har en cirka 90 kvadratmeter treværelses lejlighed med nogle fine rummeligheder. Der er en stor tagterrasse til den ene side her, hvor man kan gå ud og være som en af de nedtrapninger, der er på projektet. De er jo plads til tagterrasser mod syd, og det er det en af dem. Og der er også balkoner. Alle har jo balkoner. Det er simpelthen balkoner ud mod havnen, og også hvor man kigger direkte ud mod kulkransporten. Det her det er jo nogle af de balkoner, som alle lejligheder har. Den har en lidt mindre end, fordi den har den store tagterrasse. Men her vil man jo få frit udsyn til pladsen og ud mod kulkransporten og New York High Line bebyggelsen, som nu kommer herover. Så det her det vil være en terrasse med morgensol, middagssol. Og hvis man går ud på tagterrassen herude, så vil der være sol også om aftenen. Og der er jo lagt op til de her boliger at have masser af glas, og princippet have det så lyst og åbent som muligt. Det skaber også liv til projekterne, set indfra, men også set udefra, og det har været vigtigt for os. Så den her tagterrasse, der kan man faktisk komme op, så er man en del af det her rum ude på pladsen. Hvor der er byliv nede på pladsen, der er der altså også noget mere sol nu er det vinter, men her er rigtig meget sol. Men man får også, kan man se her nedtrapningen op til de øvrige beboere, og det er jo meningen, at der bliver begrønnet her på de her terrasser. Så der bliver plantet herude, og så har man sådan set nogle grønne tagterrasser, der er private, men som også bidrager til at lave den samlede profil grønt på projektet.